Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen. Det er uge nummer 2 i år. Så tillykke til dig, Jimmy. Håber, du kommer godt ind i de 40, som jeg vil sige til personen selv, hvis jeg har skrevet det. Tror jeg også, jeg gjorde på hans væg, men det er lige meget. Men jeg plejer at sige, happy new year til folk, som har fødselsdag. Og så her lige omkring nytårsaften, så tror folk, at det er et forsinket nytårsaften, eller et forsinket happy new year til nytårsaften af årsskiftet osv. Det er det ikke. Det er et stort tillykke med de private årsskifte. Håber, du kommer godt ind i det. Dit private årsskifte. Lige præcis. Men nej, det er mandag morgen, vi er i gang. Klokken er den 40? Nej, den er kun 35. Så det er åbenbart i god tid i dag. Jeg har valgt at ikke barbere mig. Jeg har valgt at lade skidtet stå, og håber virkelig ikke at bære over med den video fra i går. Sprogbrug og alt den slags. Jeg ved ikke, om man bør undskylde for den slags, eller man bare... Det var, hvad det var. Det var sådan, det var. Det der skete, det var... Blæh. Skulle jeg fjerne noget? Det skulle jeg måske. Skulle jeg have lade noget af det stå? Det ved jeg ikke. Men god morgen. Vi er i gang. Min datter har en dårlig øjenvippedag, tror jeg. De er ikke for kort i dag. De er faktisk for lange. Det er ikke nemt at være barn. Det er slet ikke nemt at skal sætte sådan nogle demidutter der. Så... Rent helvede for hende. Ja. Jeg glemte vist nok at sige, at vi var på vej op for at aflevere min datter med den der tog der. Altså, den sidder bare herovre og laver ingenting, og vi er oppe på banegården lige om snart. Vi skal lige blinke. Shit, nu dør vi. Vi har kørt mennesket ned. Nej, det er sådan for dig. Det fik vi ikke udnyttet, men jeg synes, du skal gå ind for at få dig æders på det om godt nok. Minus 11, minus 12. Nej, jeg går udenfor. Nå, okay, fordi du har sådan nogle store kahunas. Hvad mener du? Det ved jeg ikke. Kahunas, ved du ikke, hvad det betyder? Kæft, du er dårlig, mand. Det er hun dårlig til engelsk. Hun er dårlig til engelsk, mand. Det er derfor, hun ikke ved, hvad kahunas er. I ved da godt, hvad kahunas er, fordi det har jeg lært jer. Hende, hun husker bare enormt dårligt. Det er faktisk det værste problem med hende. Jeg husker, fordi der faktisk du husker mega ringe. Jeg husker alt om togdrengen. Du husker mega ringe. For eksempel nu har du glemt at lukke den dør der. Nej, jeg er ikke. Fordi det er vigtigt at få dig at rette din stue og bukse nums. Kom nu, Emma. Jeg er på vej. Mit liv går også videre. Vi ses, skal jeg. Nej, bare stop! Nå, nu går han. Se senere, skal jeg. God dag. Tak skal du have. Se senere. Se senere. Så er vi dem, der har kørt den nøje way. Så hjem i bussen, og jeg her til morgen, der har jeg prøvet at se, om jeg kunne starte den op. Eller ikke starte den op, simpelthen oliefyr. Der har jeg prøvet at se, om jeg kunne starte oliefyret op. Så oliefyret står og kører derhjemme lige i øjeblikket, i håbet om, at det gør ruderne lidt nemmere at fjerne is fra. Det håber jeg fandme godt nok på, at det har ændret situationen. Samtidig så gider fyret, samtidig gider fyret ikke. Vi har en biber. Vi ses hjemme i bussen. Det er lige præcis det her, Brian har snakket om. Men der er ikke sket en dyt på min forrude. Som jeg overhovedet. Så det er bare totalt nederen det her. Det er rigtig tis. Meningen var, at jeg skulle komme hjem til et bus, der var fri for is. På grund af, at jeg har oliefyr i. Bip mig det oliefyr, mand. Du får også lige at trykke beskeden igennem. Så skal jeg gøre lige flere. Ny besked. Smuk. Der kunne jeg med det samme problem med beskederne fra som i fredags. Så skal jeg bare lige sige én ting også. Det er ikke to ting, det er tre ting, det er syv ting, det er mange ting. Det er så uhyggeligt mange ting. Jeg vil bare sige, at det her klip her, der mangler jeg nok lige at forklare, hvad det er, det går ud på med de her beskeder. I fredags fik vi ikke beskederne ud om adresser. Vi får en besked ud om, at der skal køres fra det klokkeslæt til det klokkeslæt, men der er ingen børn. Alt, hvad der hedder ændringer osv., det eksisterer ikke derpå. Og jeg har ikke fundet ud af, om det kun er fast ture, eller om det er alle ture. Fordi jeg tror ikke, jeg havde ikke noget variabelt i fredags, tror jeg. Så det er sådan lidt et problem, når du sidder der og ikke rigtig er sikker på, om du har fået papirerne på, for eksempel her i dag, der vidste jeg ikke med min pensionist, for eksempel. Den fik jeg en besked om, at han har meldt fra, eller han har meldt afbud. Men så kigger jeg over papirerne, og jeg har kun papirerne fra fredags. Så det vil sige, at jeg har ikke papirerne fra i dag, og den her uge, der kommer. Så det er sådan lidt noget bøvl, jo. Så er det lidt svært at vide, om man misser en person, der ikke skal med, eller om der er kommet ny en til, eller... Så der sidder vi lidt med hårdt i saksen der. Det er jo bare lige det, jeg vil sige, så du vidste, hvad det var, der foregik her med, hvad det var problemet, det var i fredags. Vi får ingen adresse ud på de forskellige børn, der skal samles op, eller pensionister, der skal samles op. Det er edderspro, det er lidt svært at finde ud af, om der er kommet nye til, eller ikke kommet nye til. Det var den korte version. Tilbage til videoen.
Jamen, det kommer vi jo ikke langt med. Jeg håber ikke, der kommer nye børn til, fordi så får jeg nogle test på numsen. Edersprudt er godt nok koldt. Jeg skal lige lukke jakken. Og så skal jeg rense den her forrude, for det gjorde den åbenbart ikke selv. Det er lidt skuffet over. Det havde jeg altså regnet med den bil. Så når tis er kommet, det er noget tiske. Jeg har ingen handsker med heller. Hold nu ned, det her bare næren. Det er koldt. I dag har min ene pensionist meldt fra, så jeg tror faktisk, jeg er på vej hjem. Ja, det må jeg vist være. Jeg var over tanken først. Ja, det må jeg nok heller. I dag, der var der så en busset mand, der så havde sat sig fast, så jeg skulle faktisk hjælpe med at køre nogle af hans skolebørn. Så jeg fik lige to unge mennesker ind i dag. Jeg må sige, at drengen han duftede altså godt. Jo, han. Jamen det er sådan noget, det ved jeg ikke om det gør mig gay, men det er jeg da fuldstændig ligeglad med. Jeg siger bare, at drengen han duftede godt. Og når man ikke er vant til den duft i bussen, så registrerer man den. Jeg har en, der ryger. Det kan også lugtes. Jeg har en pige, der kommer ind om morgenen. Min lille pige der. Min favorit lille pige, som er den eneste lille pige, du har i bussen, Brian. Ja, hende har jeg også. Og hun dufter også rigtig godt, når hun kommer ind i bussen om morgenen. Om det er fordi, hun bare dynger sig til en parfume, det ved jeg ikke. Det er også lige meget på inden, at de dufter godt. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, at det er træls, at der kommer sådan nogle svedige teenagebørn ind, der bare lugter helt vildt af sved og røg og alt sådan noget. Så ja, det er bare, jeg vil bare lige sige, at der er nogen af dem, der dufter godt, og det er positivt. Ja, yeah. Min pensionist har meldt pas, det har jeg sagt, jeg ved det godt. Men jeg vil bare lige sige det igen for at være 100, så jeg er på vej over for tank. Ah, tænker vi ses over tankanlæg. Og nej, jeg har ikke monofrodoarmen med. Det er faktisk lidt fjollet, fordi jeg så kigger på den her mors. Jamen så bremse dog, i stedet for at ligge og bremse. Sænk dig faren, hvis du føler, du virkelig er vejen. Eller er det fordi, du faktisk bare glider lige ud, og du ikke kan styre den? Eller what the beep? I får det ikke at se, fordi det er en bussemand. Jeg tænker bare, det er en underlig bremsemetode, han har gang i. Jeg ved, jeg skal dreje lige om lidt, så jeg gider ikke at sætte alt for meget fart på. Så må de andre bare være mega trætte af mig. Der er ikke noget at gøre. Tankanlæg, vi ses. Jeg kan godt sige det. Minus 16,5 grader har jeg set nede på displayet dernede. Lige nu står den godt nok på 13,5. 16,5, man, det er sprudt med. Altså, det er så koldt. Til dem, der forstår den. Ja, lige meget. Det er bare koldt. Okay. Ja, en anden ting, jeg også lige har angående vejret, ikke også? Nu sidder jeg og holder på det her ret her, ikke? Fine runde ret her, ikke? Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, ikke også? Jeg har haft andre handsker på, sådan nogle pæn, klassisk hænder til en pæn skin, et eller andet jakke, ikke? De lavede læder, jeg kan vise jer, når jeg kommer hjem, hvis jeg husker det. Dem her, jeg fatter det simpelthen, ikke? Udenfor, da jeg stod og skrabet is i bussen, der frøs jeg. Mens jeg sidder derinde, de er oplagt til det herinde, fordi du har stadigvæk temperaturen, som du får igennem stoffet, ud til resten af dine fingre, men du kommer heller ikke til at svede, og du kommer heller ikke til at fryse. Trods at rettet, det er koldt at holde i. Jeg aner ikke, hvordan delen det kan passe, at sådan en handske her, som ellers er mega fesen og mega kold at have på, hvis jeg står uden for tanker lige nu, så er den rigtig dårlig. Men min skinhandske, som er lavet til formålet at holde dig varm, det kan den ikke finde ud af. Jeg sidder og fryser hver gang, jeg tænker, jeg tager lige dem på, og så glemmer jeg det, ligesom om jeg har hukommelsestab fra i går. Eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det går ud på, men jeg kan ikke få mig selv til at huske det, og jeg forstår det ikke. Jeg har et par rigtig gode vinterhandsker inde i skabet, som jeg burde tage på eller tage med. Men ulempen ved de der handsker, det er, at de fylder ekstremt meget. De andre, de fylder ikke mere, end min hue folder den sammen. Altså, det er selvfølgelig svært at forestille sig. Det ved jeg godt. Hvor meget kan jeg se for mig og den der dims der? Men det her, det er fuldstændig ligegyldigt info, det ved jeg godt. Men når du ikke har ret mange lommer at arbejde med, og en af dem er gået i stykker og sådan noget, og det eneste, de får at vide af din chef, det er, finder en skrædder. Det var så der, jeg håber lidt, at firmaet lige gik ind og så assisterede lidt. Se, den fylder ikke mere end det der, når jeg er færdig med den og pokker den sammen. Jeg kan måske knække den ekstra gang på midten, og så har jeg den sådan her, og så stopper den ind i lommen, ikke? Sådan. Mere fylder den faktisk ikke. Super lækker, super praktisk. Sådan har jeg det også med mine handsker. Jeg lægger mine handsker sådan der, og så Og så folder jeg dem sammen den vej, og så giver jeg dem knæk på midten. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se det her. Og knæk på midten. Jeg kan vise jer det på kom hjem, hvis jeg husker det. Men dem fryser jeg af. De er lavet til at holde en varme. Der er for inde i og alt muligt. Og alligevel så fryser jeg. Der er ingen for i dem her. Og alligevel så fryser jeg ikke mine fingre. Ja, det er faktisk sådan her, jeg gør med mine handsker derhjemme. Sådan her. Så fylder de ikke mere, så ryger de lige i lommen, ikke? Men hvis du har sådan nogle store vinterhandsker, de stritter jo dalen lige uanset hvad du gør, så har du bare sådan nogle til at stikke ud af lommen. Sådan. Det synes jeg ikke er fed. Nej. Tankning, det var det vi skulle. Det gør jeg lige. Jeg tanker lige, fordi der er koldt udenfor, så I kommer ikke mere. Der er så koldt. Er det mere end... Ja, det er koldere end sidst.
Der ligger sådan en der ligger sådan en lille lyserød ring omkring, når man kigger ud i horisonten, det ser pisse godt ud. Det er ikke engang liv, man. Så har vi i Sprudem også lige ramt 500 abonnenter, men det er lige en kroner. Altså ikke lige nu her, men i går aftes, da jeg kiggede, der stod der pænt 500 rundt tal, man. Damn! Der havde, lidt, havde vi ramt det sidste år, så havde jeg gjort noget ud af det, men det gjorde vi ikke. Og det var måske også, jeg ved ikke om det var optimistisk gjort af mig, og så sætte mig for, at jeg skulle nå det. Det ved jeg ikke. Men sandsynligheden var der jo. Jeg synes, det virkede som om, at der var en stor god mulighed for, at det kunne blive til noget. Ja, det svipsede. Men igen, jeg postede heller ikke rigtig noget de sidste par dage. Kunne jo være, det var det, der skulle have været. Det var måske det, der skulle have været til, for jeg havde ramt det, ikke også? Men igen, jeg kan ligesom ikke lave noget over ved de gamle, det kan jeg ikke. Jeg har ikke computerkraften til det, så... Okay. Og derfor så fik I de her mærkelige videoer her i weekend. Men så var vi ligesom... Så var vi i gang igen, ikke? Så ligesom startet noget op igen, og så kører vi derud, ja. Så må vi se, hvordan det her det kommer til at glide. Det kan godt være, det er et underligt emne, jeg tager op for nogen. Og for andre kan det være fuldstændig ligegyldigt. Jeg ved det godt, men der er, ifølge mit fyr, så er der 17 minusgrader udenfor lige nu. Og 20 plusgrader her i huset, ikke? Så derfor så kan det godt være, at der er nogen, der synes, det er et mærkeligt emne. Men jeg synes, det er eddermame rart, at du har noget til at holde varmen med, ikke? De her handsker her kan jeg ikke anbefale. Også selvom de fylder mindre, når jeg lige gør sådan der. Og så sådan der, som plejer jeg at gøre, og så stopper jeg dem ned i lommen. Så fylder de altså ikke så meget som de her to herovre. De er noget mere luftige, men jeg kan love dig for, de er gode. Der er et godt greb i dem, fordi de har sådan noget gummi noget, halløj. Det er faktisk rigtige arbejdshandsker, tror jeg nok. Ja, det kan jeg også se der, ikke også? Ice grip! Yes. Og dem har jeg så også til de her forskellige tidspunkter. Og måske skulle de faktisk med ud i bilen i Montchili, når jeg skal have hænderne på rettet. Fordi, altså ikke fordi de andre derude, de kunne godt klare opgaven, det må jeg sige. Men det var eddermame 30, da jeg skulle ud og skrabe is af. Der var sådan lidt... noget pylder, noget pæven, noget sådan, lidt... Det var træls. Det var bare det, jeg vil sige. Vi er kommet hjem. Vi er Kirsten Holm. Jeg ligger lige og laver lille... Den ligger og laver buff-ting, ligesom den plejer. Og så skal jeg lige have sat de her telefoner til ladningen. Jeg skal huske at trykke den her ud, når klokken er 9 minutter over 9. Det er om 8 minutter. Og ellers så tror jeg bare, jeg vil hoppe ind og så få redigeret nogle af de her klipper, jeg får lavet interviewer. Og så kan jeg vist også mærke, at jeg skal på det lille hus. Den lille hus kan vi også lige have besøgt, ja. Jamen det er altid godt lige at få lavet vandet. Sit vand fra kartofleren. Vi ses senere. Som jeg har snakket om en smule her i slutningen af sidste år. Det var noget med, at jeg skulle i gang med at bevæge mig. Og det tænker jeg, det er... Det er det, jeg vil prøve at se, om jeg kan komme i gang med. Lige et øjeblik. Nu kan jeg se, at solen den er lige enten i masken på jer, eller også sådan lige ved siden af eller sådan. Men vi skal fandt det her. Nå, der er simpelthen en gavebånd der. Nu fandt lige en hylde til gavebånden med det. Så kan det jo godt ligge der. Det bliver så godt. Det bliver vi glade ved. Men jeg har sådan en her. Så tror jeg lige, vi tager gavebånd og gavepapir. Skal vi lægge det her op igen? Kan vi godt. Men der er bare ikke rigtig nogen steder at lægge det nu. Nu hænger det bare ud over, og så er spørgsmålet, om det falder ned derfra. Jamen det gør det falder ned derfra. Nej, ikke længere. Og så fik jeg lige solen ind, og jeg er stakkes menneske. Jeg har nemlig sådan en her, og jeg tænker lidt, at jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan lave et eller andet lige her. Ja, der står også et trommesæt der, det er du fuldstændig ret i. Godt observeret. Kan jeg spille trommer? Nej, det kan jeg stadigvæk ikke. Jeg købte det, fordi jeg tænkte, det kunne være god motion. Altså, der er positive tanker. Det er bare handlingerne. De mangler. Det er som i ekstrem mangel. Det er altså handlinger her i huset. Det er en mangel. Så hvis man nu gør sådan her, og så eventuelt måske lige flytter det der. Det der monoflot der er gået i stykker, den ligger stadigvæk der og laver ingenting. Den er aldrig rigtig kommet videre efter at have taget en thumbnail. Nej. Så det... Oh ja. Yeah. Fedt! Nej, ikke så fedt. En thumbnail til hvad, tænker du så? En video, jeg ikke har lagt op endnu. Ja, nemlig, ja. Og så har jeg nemlig også noget shippetog. Et eller andet sted over i værkstedet, mener jeg. Jeg mener også, at jeg har nogle vægte derovre. Ej, prøv lige at se, hvor smukt. Rimfrost, altså. Det er bare flot. Det er luksus. Nu skal vi se, om vi kan finde det. For jeg ved, at der var på et tidspunkt, hvor jeg havde nogle vægte til at lægge hernede i det skab her. En ting er at snakke om det, en ting er at komme i gang med det. Det der med at bare lade det blive ved snakken, det får vi ikke rigtig noget ud af.
Okay, lad os se. Hvad har vi egentlig at gøre godt med? Der er shippetog af to slags, tror jeg. Yes. En med ståltråds, ståltrådsvejer. Det er jo de hjemme, om der ikke også er. Der er så nogen her. Og der er også håndvægt. Jeg mener kun det ene håndvægt. Det er jo ikke så meget muskler, jeg har lyst til at træne. Det er jo bare sådan aktivitet at komme i gang. Få så rørt. Den blev lidt lukket, det var godt. Prøv at se, om vi kan finde en løsning på et eller andet. Jeg trænger til det. Hej Kissy Bibis, kom nu lige der, hva'? Jeg lige brugte, der var lige der, nu. Så tænker jeg lidt, at hvis man nu kunne lave noget med noget planke, lave noget med noget shipning, og så lave noget med noget maverulninger. Det er så langt, jeg er kommet indtil videre. Så ved jeg ikke lige, hvad vi ellers gør derudover. Men nu har jeg i hvert fald fået det hentet ind, så nu ligger det flyder. Større sandsynlighed for, at jeg falder over det. Jeg skulle gerne have det gjort 3 gange om dagen. Jeg tænkte morgen, middag og aften. Så jeg sprang over en omgang her til morgen, men så må jeg bare gøre det 2 gange lige i streg senere. Yes! Men nu må den i hvert fald lagt ud. Så skal vi bare lige flytte det der og skubbe ledningen lidt ind. Så jeg vil godt ligge her og lave planke og sådan nogle forskellige ting og sager. Og jeg tænker ikke, at det er noget, jeg kommer til at... Jo, det gør nok starten. Svede enormt meget af. Men det tager jeg lige til den tid. Klokken den er ved at være afhentningstid af skolebørn, så jeg skal have noget spise, inden jeg tager hjemmefra. Vi er på vejen igen. Vi er på vej over for at hente skolebørn kl. 12. Vi har fået noget spise, og vi er jo kommet ud af klappen. Der er rimelig ujævnt. Sne og is ud over det hele. Det gør selvfølgelig, at man ikke kan køre det, eller nå det til den normale tid, man normalt kunne have nået det til. Fjol! Ja, det skal jeg nok have forudset. Jeg skal lige have luft til Kirsten. Og så skal jeg bare ind i buret efter, og så ikke at tisse og sådan noget. Og det er dig. Og skal lige have lov at tisse. Det var dumt af mig. Jeg ved godt. Jeg har kun 1 skolebarn derovre i dag, og så er jeg så spændt på at se, om de mener, jeg skal køre noget lige efter min pensionist, som jeg ikke har. Men det kan de godt finde på at gøre en gang imellem. Så kan de godt finde på at så sige, der er lige noget over i nærliggende område, eller et eller andet, der passer i gåseøjne til dig. Så du skal lige... Og det er lidt træls, fordi der er ingen grund til at køre derover, hvis der ikke er noget. Men jeg skal jo heller ikke komme for langt væk derfra, og så være usikker på, om jeg kan nå det eller ej. Og det er lidt noget pølse. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skulle ringe til Yberfyrsten og hørt ham ad og så sagt, vi skulle nok have gjort noget før. Nej. Nu er vi her. Det er den situation, vi befinder os i. Vi tager det derfra. Jeg har ikke set bambierne herude i lang tid, men jeg kan se, at de staver rundt over det hele. Der er linjemark der, ikke? Og så herover skal I se her. Og der er masser af fodspor der og der. Og der er fod... Det ved jeg ikke, vi kan se, men der er fodspor derinde også. Ud over det hele. Så det er godt nok. Det er godt at se, at de stadigvæk er i live. Jeg troede faktisk ikke, at der havde været en eller anden lille butcher, og bare butcher dem alle sammen. Jeg tror, det er en flok på en 40 stykker eller sådan et eller andet, der bor her i Roldskov. Og jeg ved ikke, hvor stor, om det er bambier eller andre form for bambier. For mig er alt bare bambi, når det har... ikke lige horn i panden, nej, men fordi så er en tyr også en bambi. Ej, så mærkelig er jeg heller ikke. Jeg kan bare ikke kende forskel på dem, og jeg har slet ikke tid til at sidde og nærstudere og sige, den har hvid hale, den har små pletter her og der, den har... Nej, det er en bambi. Det er det, jeg er tid til. Sådan der. Male uden gevir. Der var et eller andet, jeg gerne ville citere. Hvad kan det have været, Brian? Handskerne her er delvis gode, men der er nogle handsker, der er endnu bedre. Og I tror, det er løgn, men det er rigtigt. Hvis du er motorcykelentusiast, motorcykelbilist, eller hvad sådan, motorcyklist? Cyklist! Hvis du kører rundt på en motor, fætter. Det er faktisk også bare knallert. Og du så er bare lidt kløgtig, så investerer du i noget ordentligt tøj. For det gjorde jeg engang, da jeg boede i Aarhus og kørte på knallert. Sommer, vinter, regn, slud, sne, oldvejr. Jeg kørte knallert. Der var der faktisk et sæt, der var rigtig godt. Det var sådan, 2 af dine fingre var koblet sammen. Og på den måde, så gav de 2 fingre hinanden varme. Hvilket er en sindssygt god ting. Fordi så fryser du ikke dine fingre. Når du sidder med dem sådan her individuelt, så har du nemmere ved at fryse dem. Så altså, der må jeg sige, at tommelfingeren var god til at holde sig selv kølig. Eller er du god til at finde varmen eller et eller andet, hvad ved jeg. Den lå måske om bag håndtaget, den lagde ikke mærke til, at det blæste. Eller så var den bare bedre isoleret, jeg ved det ikke. Men jeg kan bare huske, at de handsker der, dem savner lidt en gang imellem. Fordi det, at de lå op og ned af hinanden, det gav så meget varme i de handsker der. I tror, det er løgn, men det er rigtigt. Men de har jo så også nogle sindssygt høje halse, altså det vil sige så, at de kravler meget op af, jeg tror de gik op til 10 cm før albuen eller sådan noget. Så det kan godt lade sig gøre at få nogle ordentlige handsker, men det er jo så også bygget til motorcyklister, eller det er det faktisk. Det er motorcyklisterne, der er i forsædet. Aha. Jeg kan godt lide dit ordspil der, Rian. Tak skal du have. Det er jo motorcyklisterne, der er i forsædet, eller højsædet, eller sædet og førersædet. Og det jeg så bare vil sige her, det er, at knaller, der kan jo godt bruge det. Og en gang imellem så drømte jeg om, at man faktisk godt lavede det til, ikke luffer, nej, jeg vil gerne kunne vælge lidt mere bevægningsfrihed end lige lufferne.
Fordi luffer, det er også en god handsk, og den er rigtig god til at holde det hele varmt, altså ingen tvivl om det. Men bare det, du lige får de der muligheden for at gribe på en anden måde, ikke? Det gør altså et eller andet, hvor det er bare rart. Yes. Det var det, jeg vil gerne vil sige. Det er præcis. Hvordan går de vandsker der? Jamen, jeg er helt vild med at snakke om de vandre der i dag. Jeg tror, tema det skal hedde vandre. Tema vandre. Vandretema. Jeg smutter op og henter skolebørn. Så sidder jeg der med mine 12 børn, eller mit 12 barn, for det var, der var kun én i dag. Og så sidder jeg der, og så ringer telefonen. Så kigger lige en sms ind samtidig. Så er det Überfyrsten. Og det var fint nok. Så siger han, du kan lige efter den tur, du har nu, så kan du lige køre over, fordi du har ikke ham pensionisten i dag. Så kan du lige køre over, og så ordne noget over i Skibsted for mig. Det ved jeg jo godt, det tager cirka derude fra, hvor jeg bor. Der tager det cirka 45 minutter om at komme over til Skibsted. Og så begynder jeg at sidde sådan lidt og regne lidt på det, og ender selvfølgelig med at sige ja, fordi jeg har ikke andre valgmuligheder. Så jeg ved jo, jeg er presset et eller andet sted allerede i forvejen. Så er situationen jo så bare det, at folk, de kører ikke super hurtigt i den her periode, den her tid. Den her sne, is, lort på vejen. Folk kører langsomt. Er det frustrerende? Ja, gud fanden er det frustrerende, når man har et tidsskema, man skal holde sig til. Og jeg sidder her og får et blodtryk, der bare kører opad. Jeg kan bare mærke det. Jeg vil ikke kalde det stress. Stress er en sygdom, den er forfærdelig. Men det har stresssymptomer, måske. Jeg ved det ikke, mit blodtryk det stiger bare. Og jeg bliver mere og mere påvirket af det her, fordi folk de kører langsomt, yes. Og folk ender så lige med at knalde en hel lastbil på tværs af en vej, som er en hovedvej, som er den eneste vej, der faktisk er direkte den vej, jeg gerne vil. Så nu sidder jeg sådan lidt... Kan jeg slet ikke styre mig selv? Kan jeg slet ikke have mig selv? Og der kommer et gujø med et eller andet ind. Nå ja, det er mig, der har glemt at trykke på den her. Det er mit eget vognløb er låst. Så jeg skal først starte et eller andet op, når jeg kommer derud. Men det er fint. Det jeg bare vil sige her, det er, en lastbil holder på tværs. Og den flytter sig bare overhovedet ikke. Og jeg sidder bare og kigger på minutterne, der tigger. Og jeg ved, jeg skal være derude 35. Men jeg skal også lige huske at ringe ind til ham og så sige, at jeg skal trykke et andet nummer ind, og tingene de begynder bare at være frustrerende, for jeg må først gøre det 5 minutter før jeg er derude. Fordi så ved ham den anden, eller den anden der har vognløbet, ved så at den er færdig med at bruge det. Det er bare ikke særligt derovre, det. Og nu sidder jeg her, den er 18. Jeg har et kvarter tilbage til at komme derud i. Jeg tænker nu nok det skulle kunne lade sig gøre, men jeg kan bare mærke ind i mig selv, at det påvirker mig helt vildt. Nå, hvorfor fanden holder du nu der din klaphat, når jeg holder her? Se nu, flyt dig, mand, din bums. Det er de små ting. Det er de små ting, der irriterer mig. Sådan en mand der, han kan da se, at jeg holder ind til siden, så skal han da bare se at få fingeren ud og komme afsted. Så jeg ligesom kan komme videre i livet, mand. Jeg holder kraft, det er man ikke der for sjov skyld. Det er der bare, det er små ting. Og det irriterer mig bare. Og jeg har ikke kørt på den her vej her, siden den er blevet ryddet. Så jeg aner ikke, hvordan den her vej her, den ser ud. Men det gik faktisk rimelig smertefrit. Så den vej, der går derovre, den går sådan rimelig meget ud til Skibsted. Så jeg tror, jeg er på den gode side. Jeg overvejede, at man skulle tage den ind over en anden vej. Og så en vej før den her. Men der skal jeg så op på hovedvejen, og så... Jeg ved skisme ikke, hvad der er smartest her, men... Da den lastbil, der den holdt på tværs af det hele, der begyndte det bare... Jeg er helt tør i munden. Nej, det er jeg ikke længere. Hvor kom det fra? Jeg havde savnet spyt det meste af dagen, faktisk. What? Emne er skift! Jeg ved det godt. Det var så frygteligt. Det er utroligt så lidt, der Sejlrup. S-E-J-L-rup. Er det ikke det, der stod? Det tror jeg. Der er 3 til ASP. Hvem kommer op med ASP? As soon as possible. Ej, der mangler bukser. For det kan lade sig gøre. Store bedre Jeg kan ikke sige dit navn herude, mand. Det går da helt i ged. Hellum ligger den vej 4 km. Og det var en af de byer, jeg ville have kørt igennem, hvis jeg havde taget den anden vej. Nu er vi på vej, og der er 23, så vi har 10 minutter til at komme op på skolen. Så håber jeg lidt, det er hans informationer, der kommer der. 10 nu stille. Jeg forsøger faktisk at snakke, ikke også? Det er 3 gange, den skal køre, den der. 10 stille! For helvede, der smadrer dig! Sådan. Der er det meget bedre. Det er bare så godt at komme af med aggressioner en gang imellem. Aggressioner, frustrationer, sioner, stationer. Nationalitet. Ej, det er ikke noget. Nationalitioner. Bare glem det. Jeg skulle bare lige pive jeres ører. Fedt, ikke? Ja, det er fedt, man. Jeg nåede det. Med 5 minutter til gode, så nåede jeg det. Men jeg er
5 minutter er ikke meget at give af, det er det bare ikke. 5 minutter er for lidt at give af. Men det lykkes, og det er det vigtige. Og så skal jeg da lige love for, de snakke. Hold op, de snakke. De snakker om gamle kollegaer, og nogen de har kørt med før. En der kørte forbi, han vil ikke fortælle, hvem det var, der ejede den bus, eller hvem der kørte rundt i den bus, fordi de kørte forbi min bus hver morgen, og så sagde han, chauffør, hvem kører den bus der? Det vil chaufføren så ikke sige, siger han. Så jeg må tage alle deres ord for gode varer og håbe på det, de har sagt til mig. Det er rigtigt. Og ellers så sidder det bare sådan nogle små lyvner, der bare sidder og laver lyvner. Og lave ballag og lyvner. Det er også okay. Og så snakker de om en gammel kollega, der flyttede over til Terndrup og nu er gået ud af branchen. Så hende snakker de også om. Det var en hundkønsvæsen. Den har de også kørt med før. Og så, jeg tror hun blev en dagplejemor eller sådan noget. Og så, så var det sådan ellers bare lige det. Masser af snak om selve byen, fordi vi bor åbenbart i den samme by. Jeg har aldrig nogensinde oplevet nogen snak så meget. Og alligevel så snakker de lidt i øst og vest. Men det var hyggeligt. Samtalen gik aldrig i stå, for det fik den ikke lov til. Det var lidt crazy. Jeg var jo mod Skørping skole, så vil jeg tage over og hente mine børn, og så derefter så er det hjem. Og så vil jeg våge påstå, at min datter hun kommer hjem, og så skal vi nok ned og handle. Ja. For det vil ikke få gjort. Jeg havde det HT i nattens løb. Nej, ikke der var ingen af os, der kunne sove i nat. Og i nattens løb, det var som mere fredag til lørdag. Hvad lavede vi der? Hvad skete der? Jeg kan ikke huske det. Men jeg var på arbejde fredag, som var den næste dag i sidste uge, jeg var på arbejde, tror jeg. Så var det fredag, så kom vi hjem, og det var bare... Og så lørdag, der er firmafrokost. Og søndag, der havde jeg det bare til, mand. Jeg lå ikke at brække mig eller noget som helst, men jeg var bare smadret, kvæstet, træt, dårlig, utilpas. Skældt ud på barn konstant, hun skulle bare tige stille og ikke larme. Og så dagligt, så går vi og larmer mig begge to, så det er jo sådan set lige meget, hvem af os, der larmer. Men ja, larm det skulle vi, så det gjorde vi. Det fik hun så besked på, det måtte hun ikke gøre den dag, søndag, fordi at der havde far det bare ikke særlig godt. I hovedet i hvert fald. Det var faktisk der, jeg var mest. Og jeg var faktisk lidt imponeret over, at jeg hovedet fik redigeret. Jeg må jo tilstå, at jeg var lidt stolt af mig selv. Tro det eller hvad, men det var jeg faktisk. Jeg var stolt af mig selv der. For jeg var så sådan lidt, bare sidde og se film, æde snacks og snask og alt muligt. Og så i seng. Men det fik jeg ikke gjort. Jeg rejste mig, gik over og redigerede, og havde det utroligt godt bagefter. Samtidig med, min redigering gik helt vildt stærkt. Jeg klarede det inden for 3 timer. At klippene så var kort, og der kun var 11 minutter, 12 minutter. Det er jeg faktisk lidt fascineret over. Nu ved jeg godt, der er mange af jer, der godt kan lide de her lidt længere udgaver. Og det er også okay, det skal der også være plads til. Men det skal bare også gerne være sådan, at jeg kan nå at gøre det. Synes jeg kan nå at optage det, synes jeg kan nå at redigere det. Og så også kan nå at lægge det op. Jeg vil køre over hen mine skolebørn, så vil jeg til hjem. Og så vil jeg tæske lidt på min datter og min bruf. Og så vil jeg klaske mig selv i lort og sige, du er bare dejlig. Ja, det skal bare til en gang imellem. Sådan er det. Der er ikke noget raffel om. Life goes on. Det gør det også i morgen. Vi ses højst sandsynligt på vej hjem eller derhjemme. Hej så længe. Jeg vil endelig have noget musik i automobil. Nej, jeg har slukket for den. Åh, det ved jeg godt hvorfor. Det ved jeg godt hvorfor. Det er fordi, det er faktisk et rigtig godt nummer, der kommer lige om lidt. I love it! A boom boom blog time $5! Yeah! Fest i bussen, som altid, som altid. Og især den her fyraften, så er det rigtig godt med fest i bussen. Fest i bussen! Ja! Så jeg kom hjem til Kirsten. Kirsten, hun er lige der. Den lille bruf der, den er lige der. Og det er også meget fint, at den lille bruf der er der. Jeg skal lige have en test for sin numse. Haha, der skal lige have en test for sin numse. Så er nemlig en slemme bruf. Der laver slemme bruf ting, ja. Jeg vil bare sige, at jeg kom hjem, og jeg har så skolebørnene af. Jeg havde 14 minutter tilbage i min køre-hviletid i dag. Det var ikke meget. Altså, jeg plejer som regel cirka at have halvanden time tilbage. Cirka. Men i dag, det var sådan lige underkanten. Jeg har ikke engang selv tænkt over det. Jeg har ikke selv lagt mærke til det. Jeg har ikke skænket det en tanke. Så er der bøllemis, mand. Det plejer som regel at være rimelig sådan ops på eller skarp på, men det sagde mig ingenting der. Fejl i min opdragelse. Den her, det er lige noget, jeg vil sige. Det er ikke noget, der interesserer jer, det ved jeg godt. Men den der, ikke også? Den lille, lede, blå diode, der sidder der, ikke også? Når den står her om natten, så kan den lyse næsten hele det areal heroppe. Den bitte blå diode der. Jeg har gået gruppe lige, hvad jeg kan gøre. Jeg går lidt med sådan en papirshullefætter. Bap! Og så lige i sådan noget tyk plastik. Og så et stykke tape henover. Bap! Så er der styr på den. Så dioden ligesom dækket til sådan rundt dem, så jeg tænker, den er større end dioden er. Og så lige et stykke tape på. For jeg tror også, den skal aflede eller aflade. Altså, den skal afvikles sådan varme af en eller anden art, fordi batterier de bliver varme under opladning. Så når der sidder 3 batterier deri, så tror jeg, den skal have en eller anden form for mulighed for at komme af med den varme, den udvikler. Det var også lige en ting, jeg sådan bare lige... Ud af det blå, vi skifter emne. Nu venter vi så bare på, at Emma hun kommer hjem, så hende der, hun kan bare
For helt vildt, ja, yeah, hun var så latterlig glad, når hun, Emma hun kommer hjem. Og når jeg ikke, når jeg kommer hjem, så er hun sådan lidt, og så er det. Så er der bare ikke med i det. Men når Emma kommer hjem, det var bare 10 minutter i kvarter eller sådan noget. Føler jeg mig snydt? Ja, ja, det gør jeg. Lortbuff, kalder hende Lortbuff ude i byen. Eller så går jeg så tage ned med mig. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er gammel i forhold til Emma. Kirsten, hun kan mærke, at de på aldersgruppe bølgelængdeagtigt et eller andet pisvej i øret. Jeg har lidt på fornemmelse, det er sådan et eller andet, hvor man så mener Kirsten, jamen når vi er bare sådan totalt søsteragtigt et eller andet. Jeg ved det ikke. Men lige nu er hun jo sådan knap 2. Som er et sted i teenageårene, fordi hun går jo allerede, hun får allerede det røde efter hvad? Efter et år eller 6 måneder eller sådan et eller andet sindssygt. Er det 9 måneder? Kan du huske det, Kirsten? Hun er bare aldrig behjælpelig med nogle svar, den møghund. Men det er et eller andet den stil. Så hun, hun har jo allerede fået det røde, og det er mindre, det er noget med i starten af deres levetid. Altså vi har jo babyer, de tager jo en krig om at lære at gå, ikke? De lærer at gå rimelig hurtigt. Jeg har hørt noget med, det jeg forsøger at sige her, det er bare, jeg har hørt noget med, at folk de snakker om, at hundens udviklingsalder ligger inden for det første år, halvanden, til at være noget med, at så går de fra baby til teenage-stadiet rimelig hurtigt. Men så begynder det at ebbe ud, og for at almindelige mennesker kan finde ud af det, så har man bare sagt 7 generelt, fordi det giver lidt mere mening ind i vores hoved. Fordi lige nu, der er hun jo på 2 år, halvanden år, der er hun noget med, at hun er hun, det må hun være en 15 stykker jo. For hun har fået sin menstruation. 3 gange. Kan du huske det? Du kan ikke huske noget, men du kan ikke. Men du lår med halen, ja du gør. Ja, du lår med halen, gør du. Ja, du er mærkelig lille buff. Vi ved ikke, hvorfor du gør det, men du er mærkelig lille buff. Jeg må hellere smide hende ud i haven, og så har vi snakket. De sidste 3 klip, jeg lavede, det er omkring 5-6 minutters klip. Det ligner lasagne. Men det er det altså ikke. Men det er vores aftensmad i dag. Min datter hun spurgte, om vi skulle have toast. Men det blev ikke til noget. Fordi hun har ikke spurgt tidligt nok. Så jeg havde jo smidt noget på panden og gjort noget. Så jeg fandt sådan en pakke. Jeg tror, den hedder macaroni eller margarita eller sådan et eller andet. Det var fuldstændig lige meget. Vi har heller ikke været ude at handle. Vi har været nogle rigtige dovenlæser, har vi. Men min datter har begyndt at se en serie, som jeg engang så. Som jeg engang anbefalede til hende. Fordi jeg synes, hun skulle tage at se den. Og den her nemlig Breaking Bad. Så det er nemlig det, der går i gang med at se. Jeg har ikke så meget andet til jer nu, for jeg er den. Så jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og så må du gerne holde den flyvende. Helt lige til i morgen. Vi ses. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det har jeg sagt. Sorry.